Hej, mit navn er Troels Seberg, og jeg vil her fremvise en øvelse, hvor vi skal arbejde med vores ben, specielt vores lår, vores baller og vores hofte. Øvelsen kendes som one-legged squat, eller et-benet squat, og vi udtaler også som pistols. Når vi arbejder med vores TX suspension, så er det vigtigt, at vi indstiller den til midtlængde herpå. Vi har ansigtet med ophængspunktet. Vi samler håndtagene, så vi har en snor ved at køre det ene håndtag igennem det øverste hul på den ene snor, og igennem på den anden, så vi har det som et stykke her. Vi stiller os ud og går klar til at lave vores etbenet squat ved at strække det ene ben frem. Holder fast med modsat arm af, hvad vi står med ben på. Her sænker vi os stille og roligt ned og skubber op igennem benet igen. I kan bruge armene til at trække op med. Hvis man ikke helt har så meget styrke, så kan man vælge at gå ned til knæhøjde. Og op igen. Sørg for at spænde godt i din core, når du træner. God træning.